Jeg må hvile meget af tiden, og jeg har rigtig mange smerter. Jamen på et tidspunkt jeg kunne jeg næsten ikke hverken gå eller og føle forstyrrelser. So basically at least half the cases of Lyme disease are missed using that testing. There have to be more research because this problem is definitely increasing. Borrelia er en velkendt sygdom herhjemme i Danmark. Næsten alle kender en, der er blevet bidt af et flåt på et tidspunkt. Men det er få, der kender til den store uenighed, der er blandt læger verden over, om hvordan man skal behandle og diagnostisere borrelia. En uenighed, der også er kommet til Danmark. Men det vender vi lige tilbage til. For tilbage står der en række danskere, der er fanget i systemet uden en dansk diagnose, selvom de tydeligvis er syge. Vi har besøgt nogle af dem for at høre deres historie. Jeg er utrolig træt hele tiden. Jeg har et meget begrænset energiniveau. Jeg sover mindst 11 timer om natten, og sover flere gange i løbet af dagen også. Og, hele hverdagen er jo blevet reduceret til en lille klump aktivitet, hvor jeg skal passe meget på med, hvad jeg gør. Jeg kan ingenting, altså. Det er sådan, det føles. Jeg har fået fortykket kræb på bestikket i vores køkken, fordi at jeg ikke kan holde rundt om min kniv, og jeg har en arbejdsstol til at sidde på, når jeg skal lave mad. Min skulder har jeg ondt i, min ryg har jeg ondt i, rygsøjle, min hals ser strubehovedet. Hvis jeg åbner munden for meget, så låser min mund. Jeg har ondt indvendigt i munden hele tiden. Borrelia er jo en spirochete, som kommer ind gennem huden, som regel med sådan et bid. Og det er ikke bare bid fra en slags insekt, det kan være fra andre også. Og så breder det sig efterhånden op langs med lymfebaner og sådan noget. I de begyndende tilfælde, så har man bare sådan en lille rød plet, og nogle gange så kommer der sådan en helt rød stribe, der hvor de breder sig, og hvor betændelsen mod dem breder sig. Og så kan man så sige, at den der erythema migrans kalder man det, det er en meget karakteristisk tegn, hvis man ser det. At så har man sådan en sygdom som borrelia, men med nogenlunde sikkerhed. På den anden side må man også sige, at det er jo meget få mennesker, som lægger mærke til sådan noget, og overhovedet kan diagnostiseres ud fra det der typiske træk. Det er ikke altid, man opdager et flåtbid. Derfor er det en god idé at være opmærksom på skovflåten, hvis man er i skoven. Vi har lavet en aftale med en naturvejleder, der kan fortælle os, hvor de gemmer sig. Og måske får vi en af de små blodsugere at se. Så kan vi se, om vi kan finde nogle flåter i dag. Ja, men her omkring skulle der være en rimelig chance. Der er rådyr i området, og de går og putter sig ind i de små bøgetræer der rundt omkring. Sæt. Så der skulle være en rimelig chance for, at der er noget at finde her. Så nu kan vi jo bede hunden om at gå ud og lede. Ja. Bliv. Sæt. Nisa, rapport. Laura, rapport. Så regner du med, at du kan se flåten på hunden, når de kommer tilbage, hvis de har fundet en? Ja, hvis man kan sige, at de finder den. Flåterne hopper jo bare på, hunden opdager det formentlig ikke, men det plejer da at vise sig, hvis de har været frem og tilbage nogle gange, så er det da tit, at der er en eller anden, der har siddet et eller andet sted, der når at springe op eller springe på. De sidder jo på et græsstrå eller et blad eller en kvist eller et eller andet og holder sig fast med benene i den ene side af kroppen, og så
stritter det med benene ud den anden side og venter på, at der kommer et eller andet pelsdyr forbi, som de kan så holde fast i. Så holder det fast i pelsen og giver slip på pinden. Sådan. Kan vi lige se, om vi har fået nogen med? Jeg kan lige se nogen der. Det er nemmere at se på dig, Laura. Jo, der er en her. Prøv at se. Der er gevinst i første forsøg. Nu tog det ikke ret lang tid, før en af dine hunde kom tilbage med en flåt. Men er det typisk, at det ikke er svært at finde flåt i skovbunden? Altså på den måde, jeg gør det her med bare at stå og smide nogle dummier ud, som hunden regner ud efter, så drøner de jo rundt. De har jo lynhurtigt løbet 300-400 meter igennem underskov med lavt siddende blade og græsstrå og hvad der nu ellers er, som flåterne kan sidde på. Så der er en god chance for, at de har været forbi et eller andet sted, hvor der sidder en, og så griber flåten jo fat i hundepelsen og tager en hurtig tur med og håber så på, men der kommer jo en til det her. Prøv lige at se en gang. Nu har vi 2. Hvor mange kan I holde styr på? Og hvor blev den første af? Nå, jamen, du får den der. Ja, så den kommer. Sådan der. Kom. Hvor fanden blev den første af? Den røg ned i ærmet, eller røg den på gulvet? Nå, den bliver træt af at gå rundt på mine fingre i hvert fald. Det må vi nok konstatere. Den her, den søger efter et lunt sted at sidde. Den suger efter et sted, hvor der er lunt, og hvor der er lidt dækning rundt omkring. Den gider ikke sidde ude på en bar arm, sådan frit eksponeret, for så risikerer den jo meget nemt at blive skrabet af. Ja, hvis du render forbi et eller andet, så altså ubevidst kan du jo komme til at støde den imod et eller andet, så den vil godt ind og sidde enten under noget pels, eller et eller andet sted inde, under et bryst, eller mellem ballerne, eller en eller anden op ad armhulen, eller sådan et eller andet sted, hvor den har en fornemmelse af at være lidt beskyttet. Selvom man ikke opdager de synlige tegn på huden efter et flåtbid, kan man altså godt være smittet med borrelia. Og hvordan tester man så, om man er smittet? Altså hvis du har en immunreaktion imod det, som jo langt de fleste får, så er det almindeligt, at man ser efter, om man har nogle antistoffer i blodet, som specifikt retter sig imod den form for spirochetes, som angriber mennesket. Og den hedder Borreliabehandling. Der findes 2 andre former, som også angriber mennesket, men den er ikke så relevant i den her sammenhæng. Den, som vi taler om lige nu, det er den klassiske, hvor man kan få ledbetændelse, eller hvor man kan få hjerne- og hjernehindebetændelse. Og så nævnte jeg den der hudsygdom, som også er en meget, trist variant af sygdommen. Herinde på Slagelse sygehus sidder Ram Dessau. Han er ansvarlig for, hvilke retningslinjer man anbefaler herhjemme. Lad os gå ind og få en snak med ham. Sammen med 5 andre læger står han bag klaringsrapporten. Den rapport, der ligger til grund for den praksis, man bruger til at diagnostisere og behandle borrelia over hele landet. Altså vi får nogle blodprøver, og vi kører en såkaldt ELISA, som er med at bestemme, om patienten har antistoffer mod borrelia eller ikke. Hvorfor er det, I bruger den? Jamen det er sådan den test, der er blevet udviklet, og som bruges de allerfleste steder. Eller vel stort set alle steder over hele verden. Så. Hvor effektiv er den så til at påvise borrelia? Det er en rimelig god test. Den ligger i den, hvis man skal have et eller andet spektrum, så ligger den i bedre ende af de medicinske tests. Det er ikke nogen perfekt test, men det gælder de allerfleste medicinske tests. At der er ikke nogen perfekte test, men den ligger i den bedre ende. Kan man sætte procent på, hvor tit den er, hvor pålidelig den er, eller? Ja, det er ikke helt let, for det kommer an på, hvilke kontrolgrupper man vælger. Men den test, vi kører med, den kører med ca. 2% falsk positiv i bloddonorerne, og afhængig af Borreliasygdommen vil den kunne detektere de allerfleste tilfælde. Man kan meget vel forestille sig, at man ikke reagerer særlig kraftigt over for den her spirochete. Den er ikke så, appetitvækkende for immunsystemet som mange andre mikroorganismer. Altså får du bakterier ind i din krop, eller du får virus ind i din krop, så er der ingen tvivl om, du reagerer. Hvis ikke du har en immunologisk defekt, så reagerer du med masser af antistofdannelse, og så er det nemt at påvise med ELISA-teknik, hvis proteinblandingen, du har på pladen, bare er den rigtige. Her har du så det, at du har en begrænset proteinblanding fra den her borrelia,
Og samtidig så ved du ikke, om alle patienter reagerer tilstrækkeligt stærkt med at danne sig IgG-antistoffer, til at du overhovedet kan påvise det. Så det er der, hvor svagheden ligger, hvis man kun bruger én test. Det er den svaghed, der gør, at der er uenighed om, hvor effektiv den danske testmetode i grunden er. Altså spørgsmålet, om alle danner antistoffer før eller siden. I en anerkendt finsk undersøgelse er over halvdelen af en gruppe patienter, der alle beviseligt er borreliasyge, testet negativ af den danske test. En undersøgelse, der ikke en eneste gang er nævnt i den danske klaringsrapport. Det, som jo gør, at de ligesom ikke bonger ind i vores vejledninger og sådan noget, det er, at der er noget diskussion om metoder og muligheder for falsk positiv. Enten er kontrolmaterialerne ikke ordentligt belyst, eller også er der nogle særlige forhold ved udvælgelsen af de her patienter, eller også, metodemæssigt kan vi ikke sådan helt fastslå, at det sikkert er borrelia. Nu kender jeg ikke lige den undersøgelse i hukommelsen, men... Kom af med det mad her. Se her. Tilbage står en række patienter uden en diagnose, og derfor uden mulighed for behandling. Og hun er det lige på det omgående. Og så er jeg så igennem en masse undersøgelser, og de kan ikke sige, hvad der er galt overhovedet. I min egen lægepraksis så er der 3 praktiserende læger, og der har jeg set dem alle 3. Og så har jeg været til neurolog, til reumatolog, jeg har været på neurologisk skadestue, jeg har set en mavespecialist, en intern mediciner, og så har jeg set diverse behandlere og tandlæge og alt muligt for egen regning, kan man sige. Altså biopat, akupunktur, fysioterapeut, osteopat, hvad havde vi mere? Alle mulige forskellige, som jeg så håbede måske kunne hjælpe mig. Men du har ikke fået en diagnose? Nej, ikke i Danmark. Det er utroligt svært, at når man møder folk, at de siger, hvad er det, du fejler, og man så ikke kan sige, hvad det er, man fejler. Fordi man rent faktisk ikke ved, hvad det er. Og når man så siger, at man har en positiv borreliatest i Danmark, så er holdningen meget, jamen det bliver man jo bare behandlet for, men det gør man bare ikke i Danmark. Så det er da rigtig svært. Og der er ikke, jeg har utrolig mange smerter, og det er der ikke nogen, der kan se på mig, men jeg går rundt og har bare konstant ondt og har den der fornemmelse af sådan en meget kraftig influenza hele tiden. Så det påvirker da en, og det påvirker da hele ens liv. Og man står der som lus mellem to negle, og har det rigtig skidt, og de bare siger, jamen så det må du lære at leve med. Og det jeg skal lære at leve med, det kan jo ende med at blive min død. Alle skal dø, det ved jeg godt. Men når man har så mange symptomer, man hele tiden skal forholde sig til, så er det svært. Og de sidste symptomer, der er stødt til, det er jo så det, jeg har fået nu. Det er jo noget med hjertet. Og det er jo pumpeværket, og det har man det jo rigtig skidt med, når det begynder at ikke at være i orden. Ikke? I Aarhus sidder forretningsmanden Christian Frismuth. Han er selv ramt af borrelia og har ikke fået nogen dansk diagnose. Udenlandske læger i England, USA og Tyskland har dog alle stillet diagnosen borrelia og har behandlet ham. Christian Frismuth har derefter taget kampen op mod det danske sundhedsvæsen for at påvise manglerne i den danske test og behandling. Som forretningsmand, når man snuser ind i det system, så er det irrationelt, og så er det styret af penge, patenter og prestige. Og det sidste er meget, meget afgørende patienterne er simpelthen ikke involveret. Med hensyn til brugen af udlandet generelt, så mener jeg, at sundhedssystemet, som jeg nævnte, skal bruge udlandet. Finde de steder, hvor det bedste er det. Man skal ikke tro på, at i Danmark kan vi ordne det hele selv, og vi er gode til alt muligt, fordi det er igen en illusorisk overlegenhed og en stolthed, som er dannet på et tyndt grundlag. Well, there is a lot of controversy over Lyme disease in America. There are 2 schools of thought about the disease. One is represented by the Infectious Disease Society of America, which says that Lyme disease is hard to catch and easy to cure, and everyone who has Lyme disease has a rash and has seized
someone who has Lyme disease has a rash and has seized the tick, and then 2 weeks of antibiotics cures them. And if they're still sick after the 2 weeks, then there's something else going on. It's not Lyme disease, it's some other disease. The other school of thought is represented by the International Lyme and Associated Diseases Society, which basically says that Lyme disease is transmitted very often without a person's knowing that they've been bitten by a tick, and the disease is often hard to treat, especially when it hasn't been diagnosed right away, and it may require months or years of treatment to get rid of the bacteria that causes the disease. So there is a lot of controversy over this illness in the U.S. The IDSA guidelines, which are the guidelines used in the U.S. as well, that are accepted by most insurance companies, at least, and the government in the U.S., these guidelines are very restrictive. They have a very narrow definition of Lyme disease. So Lyme disease is basically the patient who walks in with the tick still attached and with the bullseye rash around the tick and having some joint pains. That's Lyme disease. And that's it. And then you give 2 weeks of antibiotics and that person is cured, and that's the end of it. It's really a very simple, trivial disease. The reality is that most patients don't know they've been bitten by a tick. Most patients don't get a rash. And then they develop all these weird muscle and joint symptoms, and sometimes neurologic symptoms, or heart problems, and they don't remember that they've had a tick bite, or they never knew they had a tick bite, and then it's very difficult to make the diagnosis, especially if you're going by a test that misses half the cases. So all of that together means that this is a very difficult disease to diagnose and treat, and especially if you go by the IDSA guidelines as they do in Denmark. Hvis jeg nu skulle skrive noget andet, end de skriver, så ville jeg ikke vide, hvor jeg skulle finde det. Altså, jeg vil jo gerne, hvis der hvad skal jeg sige, det er jo klart, man har sin egen mening på nogle nuancer og så videre, men det grundlæggende holdninger er, og som sagt, med alle de molekylære biologiske teknikker, og hvor grundigt Borreliabakterien efterhånden er undersøgt i dag, så står vi på et relativt fast grundlag. Well, the testing method has been very controversial, especially in Scandinavia, where there is a slightly different approach that's used because of some experts who have sort of convinced everyone to use a different technique. There's a screening test that's used that unfortunately misses about half the cases of Lyme disease or more. And according to the rules of testing, if that screening test is negative, you don't go any further. You don't go on to a more sensitive test. So basically, at least half the cases of Lyme disease are missed using that testing. Jeg siger, at den her ligger i den gode ende. Og det vil sige, at vi har sensitiviteter, det vil sige chancen for at detektere en patient, der har været syg i lidt længere tid, det vil sige 8 uger eller derudover, den er meget, meget tæt på 100%. Dem her, det er noget, jeg har fået fra Tyskland af, der hedder en immunpakke, der styrker dit immunforsvar. Tvivlen om den danske testmetode gør, at flere og flere danskere søger med udlandet for at få stillet en diagnose og for at få en behandling. Jeg får at vide, at der ikke er nogen behandlingsformer i Danmark, men jeg begynder at undersøge det nærmere, og får igennem det kontakt til andre mennesker, og finder faktisk ud af, at der eksisterer masser af syge mennesker derude, og der er dannet foreninger, og at der findes noget, der hedder Augsburg nede i Tyskland, hvor man kan komme ned og få behandling. Så kunne jeg så ligesom lægge mit eget puslespil sammen, og jeg havde så gået nogle måneder med det, altså faktisk fra maj 2010 allerede, hvor jeg egentlig næsten var klar til at sende mit blod til Tyskland. Men så fik jeg så lavet en anden borreliose-test i Danmark, som igen viste negativt, og så tænkte jeg, okay, så er det måske ikke det alligevel. Men som sagt, så i november måned sendte jeg så mit blod til Tyskland, og fik så diagnosen. Så undersøgte jeg det nærmere, og finder så ud af, at der er en klinik i Tyskland, som kan undersøge det
og at man kan få det behandlet dernede. Så jeg tager kontakt til dem og snakker med dem om at komme ned og blive undersøgt. Og det var jeg så forrige sommer. Hvad har vi, 11 nu? Jamen det var sidste sommer. Der var jeg dernede og blev undersøgt. Og de sagde jo, at jeg havde en kronisk borrelia. Altså jeg kender ikke nogen tal fra Tyskland og sådan noget. Det er jo ikke noget, der er offentliggjort. Det er jo så det andet problem. Der er alle disse påstande, der svæver afsted. Men jeg har ligesom ikke set de klinikker, som tilsyneladende har så stor erfaring, at de har markeret sig med noget, hvor vi kan læse det, tage fat i det, gå ned i det, kigge om indgangskriterierne er i orden, ikke? Så patientudvælgelsen er god, og hvordan de har udvælgt patienterne, og hvilke tests de har brugt, og sådan at vi så også kan læse om de tests igen med kontrolgrupper er vist, at de viser noget. De danske læger kender altså ikke noget til resultaterne fra klinikken i Augsburg, hvor flere af vores kilder er blevet testet og behandlet. Vi kører til Tyskland for at finde ud af, hvordan de gør dernede. Det her i Augsburg, 900 km fra den danske grænse, der ligger en klinik, som har specialiseret sig i Borrelia. Vi har fået en aftale med ejeren af klinikken, Dr. Nikolaus. Lad os gå ind og høre, hvad han har at sige. Our clinic is now 5 years old, and normally we treated between 2,500 and 3,000 patients per year. Mostly patients from Germany, but nowadays every second patient is from foreign countries. So the majority of foreign patients is coming from the Scandinavic area, Denmark, Sweden, Finland and Norway, because in those countries there are also a lot of problems with tick-borne diseases, and there are differences in the medical system. Especially in the Scandinavic countries, patients have problem to get long-term treatment, which is, in our opinion, necessary to get recovery and improvement. And so that's the reason why more and more foreign patients came to Augsburg, here to Germany. Do you know how many Danes who come here? Yes, course of the interview, I just checked it. During the last 6 months, we had around 100 patients from Denmark. What can you offer here that they can't get home in Denmark? The problem is mentioned to my former informations that the testing is so bad. So especially in your country, only the ELISA test is offered. So that means due to the last studies, nearly 50% of all patients failed in diagnostics. So they haven't been told that they have a Lyme disease because of a negative test, but they definitely are suffering from this disease. And so many of the patients have problems, illnesses, complaints, symptoms, which were caused by Lyme disease, but because of non-detection of the disease, they are very often seen as psychiatric patients, yeah? And that is really a big problem worldwide. På klinikken møder vi Børge Nielsen, som er en af de mange danskere, der modtager behandling i Augsburg. Det er en stor omgang, men det hjælper. Og de er specialister, de ved, hvad de har med at gøre. Hvordan mærker du, at det hjælper? Ja, men det mærker jeg jo tydeligt, fordi de smerter, jeg havde, og de der muskelsmerter, på et tidspunkt, jeg kunne næsten ikke hverken gå eller og føle forstyrrelser. Problemet med at løfte en ben og sådan nogle ting, så det kan man meget, meget tydeligt mærke. Hvad betyder det for dig, at du lige pludselig skulle få stillet en diagnose? Jamen både det, at man får stillet diagnosen, det betyder jo alt, men også det, man kommer i gang, og man forventer udviklingen. Altså sådan at, jeg tror nok, alle vil være desperate, hvis man har så kraftig en udvikling, uden at kan finde ud af, hvad det er for noget. Jeg har selv en kraftig mistanke, og det har jeg haft i et par år, men lægerne i Danmark afviste det gang på gang på gang. Hvad siger de så, når du kommer hjem med en positiv test hernede fra? Det er meget moderat, hvad der bliver sagt.
det er næsten endnu værre. Det må jeg nok sige. Jeg taler lidt for døvende ører, også når jeg taler med dem på hospitalerne, og beder dem blandt andet om at se de test dernede fra de tyske blodprøver. Det vil man faktisk ikke. Da jeg så til slut fortæller hende, at jeg har en mistanke selv, og jeg har været i Tyskland og blevet undersøgt for den her Borreliainfektion, og har fået det bekræftet, at jeg har en kronisk borrelia, og jeg har alle papirerne med. Jeg viser hende papirerne og lægger det frem. Pludselig så står den øverste læge inden fra neurologisk afdelingslæge. Hun står pludselig i døren og siger, at hun synes ikke, at jeg skal blive ved med at sidde og fortælle om alle de der ting, jeg har været igennem i Tyskland. For det var ikke relevant. Og det har ikke noget at gøre overhovedet. Fordi jeg havde aldrig nogensinde haft borrelia, og jeg var blevet testet i deres system. Men de kunne da godt lave en ny lumbalpunktur, hvis det var. Der er noget med, at jeg har lavet mig fortælle, at de giver ganske langvarige kurer med antibiotika. Og der foreligger jo kontrollerede undersøgelser, der viser, at det ikke har nogen effekt. I mine øjne er det meget, meget problematisk at give langvarige antibiotikakurer. Altså jeg ved jo ikke noget om, hvad de præcis gør. Fordi det har jeg jo ikke undersøgt som sådan. Men hvis man vælger at gøre det, så er det meget problematisk, når kontrollerede undersøgelser viser det modsatte. During the last more than 20 years, I have treated more than 13,000 Lyme patients. Yeah, and the majority of all seen and treated patients had improvement and in many cases full recovery. And so, in my opinion, it is definitely necessary to see all these tick-borne diseases from a different side. Jeg vil lade det komme rigtig meget an på patienten selv, fordi hvis en patient bliver ved med at gå og have langvarige symptomer på en sygdom, så mener jeg, at man skal gå meget længere, end hvis du bare tager en enkelt test på en, som er blevet syg for kort tid siden. Så altså en, som bliver ved med at komme tilbage med de samme symptomer eller udviklingssymptomer, så vil jeg gå meget længere. Det, der gør mest ondt på mig, det er, at jeg har haft en familie og et netværk og en uddannelse, der gør, at jeg har kunnet betale mig fra alle de her undersøgelser. Det, der gør mest ondt på mig, det er, at der sidder en masse folk derude, som har mistet deres job, som har været til så stor en belastning for deres familie, at deres familie er blevet splittet, og de har intet at gøre godt med. Og de fyldes med smertestillende medicin, og de får ikke en korrekt diagnose. Og de møder en afvisning på et falsk grundlag i sundhedssystemet. Det synes jeg er rigtig slemt. Ser, hvad konsekvensen er af dårlig test og dårlig diagnostik, og samtidig afdækker privatøkonomiske interesser fra den førende danske overlæge inden for borreliaområdet, så lugter det her langt væk af dårlig medicinsk praksis og dårlig etik. Klaus Hansens udvikling af den test, som blandt andet den, du sad med i hånden der, er jo en succeshistorie. Det er en videnskabelig succeshistorie, og så også sidenhen blevet faktisk en lille kommerciel succeshistorie.